Lørdag den 9. september 2017 blev Arne Haugen Sørensens nyopførte museum i Videbæk indviet. Det skete ved, at der var inviteret over 200 gæster, herunder byrådsmedlemmer og borgmester for Ringkøbing Skjern Kommune og andre prominente gæster fra såvel nær som fjern. Det nyopførte museum var opført således, så det var blevet en integreret del af den bestående Vestjyllands Kunstpavillon, hvorfor det nye museum virkede yderst velgennemtænkt og velplaceret på den meget smukke grund i anlægget i Videbæk. I det nye museum på ingen måde skæmmede den bestående kunstpavillon. Borgerne i både Videbæk og Ringkøbing Skjern Kommune i øvrigt har nu fået et museum og et kunstnerisk mekka, der på glimrende vis indtræder i den meget roste og yderst omtalte kunstrute 15, der tager udgangspunkt i Argos i Aarhus og ender i Videbæk ved Arne Haugen Sørensens smukke kunstsamling. Herved er der skabt mulighed for nogle yderst spændende kunstoplevelser i det vestlige Danmark, som vi tror vil komme borgerne og andre kunstinteresserede til glæde og gavn. I forbindelse med indvielsen af Arne Haugen Sørensens museum var der udstillet en meget omfattende samling af hans kunst, som på glimrende vis viste hans kunstneriske bredde og mangfoldighed, som han på glimrende vis behersker. Desuden var der en yderst spændende udstilling i den bestående Vestjyllands Kunstpavillon, som bar navn Symbiose. Denne kunstudstilling viste kunst, der var lavet af Arne Haugen Sørensens hustru, Dorte Stenbock Krabbe, og døtrene Louise Haugen og Karoline Krabbe. Dorte Stenbock Krabbe havde en smuk og spændende keramikudstilling, mens døtrene Louise Haugen og Karoline Krabbe hver havde en spændende og smuk maleriudstilling. Søndag den 10. september var der fernisering, og der ankom over 600 mennesker, som på det nærmeste var ved at vælte både den smukke museumsbygning og trafikken i gaderne omkring det nyopførte museum. Det kom nok som en meget stor overraskelse for både bestyrelse og de mange frivillige hjælpere. Men igen viste Videbæk og dets borgere og de frivillige, der er knyttet til Vestjyllands Kunstpavillon og Arne Haugen Sørensens Museum, hvad de er for noget stof, de er lavet af. De klarer nemlig opgaven til mere end UG. Arne Haugen Sørensen og hans familie deltog både i indvielsen og i faniseringen. Og her ses Arne Haugen Sørensen, der gav sig tid til ikke bare at tale med de mange besøgende, men også signerede forskellige indkøbt materiale. Der var også enkelte besøgende, som tog lidt mere tid at tale med, men selv det klarede Arne Haugen Sørensen til mere end UG. Det var helt fantastisk at se den tålmodighed, han udviste. Og i den forbindelse synes jeg, det er værd at bemærke, at Arne Haugen Sørensen er, trods alt, blevet 85 år, men han er utrolig åndsfrisk og nærværende, og det er en stor glæde og fornøjelse at møde et menneske, der på den måde tager sig tid til at kære sig både om hans familie og om alle de mange besøgende. Vi vil gerne sige tak, fordi vi fik lov til at kigge forbi med vort kamera, og vi føler alt muligt grund til at ønske både Videbæk, Vestjylland og faktisk ja, hele Danmark til lykke med det fantastiske, smukke kultursted, der nu er oprettet i Videbæk. Vi er helt sikre på, at det vil vække gehør langt ud over Vestjyllands grænser. Hjertelig tillykke Videbæk og hjertelig tillykke Ringkøbing Skjern Kommune. Mange, mange taknemmelige hilsner og lykønskninger fra Bente og Torkel Brunsbjerg i Skjern.